Jamen, hvad har du lavet i dag? Godt. Godt. Hej. Ja, så sender jeg op til dig bagefter. Ja, jeg ved ikke, hvor mange har du været igennem? Ja. Godt, Gudrun, kommer du nu godt nok ind i krogen? Ja. Prøv lige en gang. Må jeg lige se. Det er bare lige for at kontrollere, at I laver noget. Ja, så har vi på skrift næsten. Ja. Men det ser godt ud. Ja. Det har du da været heldig med det stykke her. Ja. Jamen det er da også kommet til at se godt ud nu. Ja. Ja, det. Ja, alle vejen. Hvad er det, I laver her? Slår I linjer? Er det sådan, man gør det? Skal man bare stå lige så stille, så stramme linjer? Ja. Og John, han er eksperten. Men det var da dejligt, at der er sådan nogle... Skål, Jørgen. Godt. En gang mere. Husk at tage skoene af! Ja. Hvad er godt nok en lille der er lavet? Ja. Hvor mange har været her? Og de er vist ikke nu alle sammen? Ja, men det er